Halls i græsset, og jeg tror, jo. Hvad er det, der er så sjovt? Hey, mor, vi vil gerne samle lidt af. Vores mor må køle af. Nej, du bliver siddende. Jeg hører, du har ordnet noget for os. Er det noget, du kan finde ud af, eller hvad? Det har man baneren. Han skal smadres fuldstændig af de her. De skal bare bankes ud af hovedet på ham. Så er det smarteste nok, hvis du tager ham op på anden sal, når de går på gårdtur. Der er ikke nogen vagter op i visuafdelingen. Og så sørg for at give ham en ordentlig tur. Han skal ikke komme tilbage forløbig. Hvad sker der med mig bagefter? Der sker ikke noget. Du passer bare dig selv.